Magnus, Albert og Oliver spiller U17 hjemme i Danmark og træner med i seniortruppen en gang i ugen. Det er klubbens DNA, at vi tager vores egne unge med op og kører med for U17 og U19. At træne med hos seniorne kræver omstillingsparathed, og så går det hele også lidt hurtigere. Man bliver mere udfordret i forhold til, altså spillet går hurtigere, og skud kommer selvfølgelig hårdere som keeper, så er det en større udfordring for mig. Det, jeg får mest ud af at være med i en seniortrup, det er, at jeg kan først og fremmest lære en hel masse af det. Men også det, at jeg kan tage det med ned til mit eget hold. Jeg får selvfølgelig rigtig god træning, og jeg får god matchning med de voksne her, som selvfølgelig er større og alt det andet hurtigere også. De unge får en fornemmelse af niveauet, og de ældre tager sig godt af ungdomsspillerne. Vi har taget nogle betragtninger om, kan de være med mentalt, spilmæssigt, fysisk. Selvfølgelig er de lidt efter der, men vi synes, vi har nogle spændende unge spillere. Så nu er det de tre, der er med her, og derhjemme i klubben i dagligdagen, der er det også andre, der får chancen at komme og træne med hver mand, der vi har i klubben. Der er ligesom hele tiden tænding på, så man er hele tiden fokuseret i forhold til nogle gange på U17-fodbold, som jeg spiller. Der er det sådan lidt mere, og nu kan godt lige slappe lidt af i 5 minutter. Tempoet, det er det, der gør hele forskellen. Og kommunikationen også, fordi på vores eget hold, der er det få spillere, der har lyd på. Her så lige meget, hvad du gør med bolden, der er der lyd på. Der bliver gået mere til den, og det er også lidt mere koncentreret, føler jeg sådan lidt. Altså, der går lidt lal i den, måske i ungdomsrækkerne, mens heroppe, der er det meget mere koncentreret, og der er meget mere gang i den. Det er en måde, vi passer på de unge. Det er ligesom at signalere til dem, at det er okay at lave fejl. De skal bare gøre, som de plejer. Der er en grund til, at de er med. Martian ved også godt, hvad de kan.